Forestil dig en verden, hvor temperaturerne falder til ekstreme niveauer, hvor den skarpe vind blæser uden nåde, og hvor overlevelse er en daglig udfordring. I dette ugæstfrie scenarie bevæger en lille og snu rovdyr sig gennem de vidtstrakte sneområder på jagt efter mad. Vi taler om den utrolige arktiske ræv, et af de mest tilpassede dyr til planetens hårdeste forhold. Men hvordan overlever dette dyr på et af de koldeste steder på jorden? Hvordan finder det mad i et så fjendtligt miljø? Bliv hængende til slutningen af denne video, for historien om den arktiske ræv er fuld af overraskelser og imponerende tilpasninger, der vil få dig til at tabe kæben. Det første, der fanger opmærksomheden ved den arktiske ræv, er dens pels. Om vinteren præsenterer den en perfekt hvid pels, som ikke kun er ekstremt smuk, men også har en essentiel funktion, camouflage. I et miljø, hvor alt omkring er dækket af sne, er ræven nødt til at blande sig for at undslippe rovdyr som isbjørne og ulve, samt at blive en snu jæger. Men det mest imponerende er, at denne pels ændrer sig med årstiderne. Om sommeren, når sneen smelter og den blottede jord afslører nuancer af brunt og gråt, ændrer dens pels sig også for at tilpasse sig det nye miljø. Det er som om ræven skifter tøj for at forblive usynlig. Men den arktiske rævs pels er ikke kun til camouflage. Den er nøglen til dens overlevelse i ekstrem kulde. Dens pels er tæt og fungerer som en højeffektiv termisk isolator, der holder dens krop varm, selv når temperaturerne falder til minus 50 grader Celsius. Og det er ikke alt. Dens poter er dækket af tykke pelslag, der fungerer som ægte snesko, der beskytter mod kulden fra den frosne jord. Har du nogensinde undret dig over, hvordan et så lille dyr kan finde mad i et miljø, hvor næsten intet vokser? Svaret ligger i dens fantastiske hørelse. Den arktiske ræv er i stand til at høre små gnæver, der bevæger sig under sneen. Den kan opdage selv den mindste lyd, og når den lokaliserer et bytte, hopper den op i luften og dykker hovedet først ned i sneen for at fange det. Denne teknik er så effektiv, at ræven sjældent fejler i at ramme målet. Men dens kost er ikke begrænset til gnævere. Den spiser også fugle, æg, fisk og endda kadaver af større dyr, der er blevet efterladt af rovdyr som isbjørnen. Når vi taler om overlevelse, er en af de største udfordringer i Arktis at finde nok mad. Derfor er den arktiske ræv en specialist i at opbevare fedt til perioder med knaphed. I de mere frodige måneder spiser den så meget som muligt og opbygger et fedtlag, der fungerer som en energireserve. Derudover har den for vane at begrave mad, som den kan spise senere. Det betyder, at selv når alt virker imod den, finder ræven altid en måde at klare sig på. En anden fascinerende egenskab ved den arktiske ræv er dens evne til at tilbagelægge store afstande. Studier har vist, at disse dyr kan rejse mere end 3.000 km på jagt efter mad. Det svarer til at krydse et helt kontinent. Denne migratoriske adfærd er essentiel for dens overlevelse, da den gør det muligt for ræven at søge efter fødekilder på forskellige tidspunkter af året. Men hvordan håndterer disse dyr udfordringerne ved reproduktion i et så fjendtligt miljø? I modsætning til mange rovdyr er de arktiske ræve ekstremt dedikerede til at opdrage deres unger. Om foråret, når temperaturen stiger lidt, danner parrene sig og begynder at bygge deres huler, som kan have flere indgange og bruges af flere generationer. Hunnerne føder mellem 5 og 15 unger, hvilket er et imponerende antal for et dyr af denne størrelse. Da miljøet er ubarmhjertigt, skiftes både hanen og hunnen til at sikre mad til ungerne, som skal vokse hurtigt for at overleve den næste vinter. Og her kommer en interessant kendsgerning, som få mennesker kender. Den arktiske ræv er en af de få arter, der kan overleve udelukkende ved at spise affald efterladt af mennesker i fjerntliggende områder. Dette viser, hvor tilpasningsdygtig og intelligent denne ræv er. Men samtidig rejser det en alvorlig bekymring om menneskets aktiviteter i Arktis. Smeltningen af isen, forårsaget af den globale opvarmning, reducerer den arktiske rævs naturlige habitat og gør det sværere for den at finde mad. Desuden har den øgede bestand af rødræver, der er større og mere aggressive, udgjort en direkte trussel mod denne artikel.
Som følge heraf har videnskabsmænd og miljøforkæmpere undersøgt måder at beskytte den arktiske ræv på og sikre, at den fortsat trives i dette ekstreme miljø. Nogle initiativer inkluderer oprettelsen af naturreservater og bevaringsprogrammer for at overvåge bestande og forstå deres venner bedre. Den gode nyhed er, at på trods af udfordringerne fortsætter den arktiske ræv med at overraske med sin fantastiske evne til at tilpasse sig. Den arktiske ræv har også en unik måde at kommunikere med andre af sin art på. Den bruger en kombination af vokaliseringer, kropssprog og endda duftmærker for at interagere. Når den føler sig truet, kan den udsende korte, høje bjæf for at advare de andre medlemmer af gruppen. Mellem par eller mor og unger er det almindeligt at observere et mere venligt adfærd, med blide berøringer og mild vokalisering for at styrke de familiære bånd. Denne effektive kommunikation hjælper ræven med at holde sig forbundet i et miljø, hvor samarbejde kan betyde forskellen mellem liv og død. En anden fascinerende detalje om dette dyr er dets evne til at tilpasse sig forskellige klimaforhold. Selvom den er kendt som en indbygger i Arktis, kan ræven også findes i mere tempererede områder, hvor dens egenskaber justeres til miljøet. Denne adfærd viser, hvor meget evolutionen har formet denne art til at modstå drastiske ændringer i dens habitat, noget der er essentielt i lyset af de miljømæssige trusler, den står overfor i dag. Og talende om trusler, er det vigtigt at huske, at den arktiske ræv ikke kun kæmper med klimaændringer og naturlige rovdyr. Ulovlig jagt og kommerciel udnyttelse af dens pels er også udfordringer, den skal håndtere. I nogle dele af verden er dens pels meget eftertragtet i modeindustrien, hvilket har ført til et fald i dens bestand i visse områder. Heldigvis har flere organisationer arbejdet på at bekæmpe denne praksis og fremme bevarelsen af arten. Med så mange utrolige egenskaber står det klart, at den arktiske ræv er meget mere end bare et smukt dyr fra isen. Dens intelligens, modstandskraft og evne til at tilpasse sig gør den til en af de mest fascinerende rovdyr i Arktis. Og nu hvor du kender alle disse detaljer om denne fantastiske art, hvad med at dele denne viden med andre? Når vi lærer mere om naturen, kan vi gøre mere for at beskytte den. Og nu spørger jeg dig, kunne du forestille dig, at et så lille dyr kunne være så modstandsdygtigt og opfindsomt? Den arktiske ræv er et sandt eksempel på overlevelse og intelligens, og beviser, at selv på jordens mest ugæstfrie steder finder naturen altid en måde at trives på. Hvis du kunne lide denne video og vil lære mere om den fantastiske dyreverden, så glem ikke at abonnere på kanalen og aktivere klokken, så du ikke går glip af de næste videoer. Vi ses i næste video.